aber die meine Heilere gewünscht. Som barn elskede jeg Putte i Blåbærskoven. Tegnet af Elsa Beskow. Det handlede om en lille dreng, som skulle i skoven og plukke blåbær. Og så blev han forvandlet til en lille en og mødte blåbærdrengene og tyttepapirerne og red på rotter igennem skoven. Og sådan. Altså, det var en dejlig bog. Og så var der jo Selma Lagerlöfs Nils Holgersens rejse gennem Sverige, som jo også var vidunderligt. Og han blev også forvandlet til en lille dreng, for han var en værskarns knægt, og han lærte så ved at blive lille, hvor svær tilværelsen var. Så læste jeg Ota-bøger, min fars Ota-bøger, og jeg elsker også drengebøger. Jeg synes, de var meget mere spændende end pigebøger. Altså, mine egne børn har jo læst Astrid Lindgren, og det gjorde jeg også selv, for Pippi Langstrømpe udkom allerede en gang i nogle af 40'erne, hvor jeg var 8 år eller sådan noget. Så Cecil Bødker, det hun hedder, med Silas bøgerne, har vi haft meget glæde af. Og mine børnebørn elskede også, når jeg læste H.C. Andersen og Grimms eventyr.